Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Kender du ikke nogen sådan? Mr. Teriyaki, Mr. Bruce Wayne, Mr. Ej, papi. Giver den lige så meget gas som Biaggi. Og får masser løb ligesom Bosniaki. Så vi hælder, hælder. Ej, vi hælder, hælder, hælder. Så vi hælder, hælder. Ej, vi hælder, hælder, hælder. Så vi hælder, hælder. Ej, vi hælder, hælder, hælder. Så vi hælder, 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 hælder. Så vi hælder. Jeg husker som barn, jeg var inde og se sådan noget hånddukketeater der. Jeg sad og så Prinsessen på Ærten, og jeg sad og bare og tænkte, ej, hvor dejligt. Ej, tænk om jeg engang kunne score sådan en ægte prinsesse. Også fordi, at hvis hun virkelig igennem 20 æderdunsdyner kunne mærke en ært, så var det jo ligesom en mulighed for, at man måske lige kunne... Der sad jeg ved siden af nogen hele vejen, 3 ornitologer, der i 3 timer sad og diskuterede, hvordan trækfugle finder vej. Som vi jo kan bruge til biler. Jamen, de havde alle mulige teorier. Det var sådan noget med, jamen, jeg tror, det er noget med, at de navigerer efter stjernerne. Nej, det kan ikke passe. Det bruger det indre kompas, tror jeg. Nej, det er noget, det ligger i generne. Efter 2 timer, jeg havde lyst til at rejse mig op og sige, jeg tror, de bruger fucking øjnene. Hvem er det, der kommer bagpå? Hvem er det, der bare sidder og tænker, what? Så ham manden, der en gang om ugen leger, han spiser Jesu kød og drikker hans blod, han er ikke helt normal, eller hvad? Chok! Ej, men jeg er helt forvirret. Jeg skal lige have den igen. Ham manden med den lange røde kappe og en tehætte af guld. Altså ham, der har sådan en lang kæde med en kugle i, der kommer røg op af, som går ned gennem midtergangen og siger... Han er ustabil, det er det, du påstår, eller hvad? Det var heldigt, du går forbi Sherlock Holmes. Den havde jeg ikke til at knække, den her. Det havde jeg ikke.